Stort tillykke med det. Hvordan har du det? Jeg har det super, super fedt. Jeg er mega glad. Er du træt? Ja. Ikke lige nu. Nu kører jeg adrenalin lidt, men jeg er træt. Har du ikke regnet med at vinde? Nej, jeg havde faktisk troet, jeg tabte tidligere i dag, da der var noget, der gik galt. Men åbenbart ikke. Hvad gjorde du så ved det der, når du lige gik galt? Kom du op på hesten igen, eller hvad gjorde du? Ja, der måtte komme nogle alternative løsninger til. Men det lykkedes, og det blev samlet, og det blev godt. Og hvad skal der så ske nu? Nu så skal jeg hjem, og jeg skal slappe af, og jeg skal sove. Ingen fest? Og der skal også fejres med bajer.